pudsning med Alfix Durapus. Vandskuret vægge og pudsede facader er med til at præge bygningers fremtræden, og de opfattes af mange husejere som en eksklusiv og moderne byggestil. En trend, der vinder mere indpas ved såvel nybyggeri som ved renovering af ældre huse. Alfix tilbyder med Durapus-serien en række stærke og holdbare løsninger, enten med indfarvet pusoverflade eller klar til maling. Husfacader i Danmark udsættes for stor belastning ved vores skiftende vejrforhold. En af fordelene ved Alfix Durapus er en meget stærk vedhæftning til underlaget. Vedhæftningsevnen er nemlig altafgørende, for eksempel på facaden, der skal danne det primære skjold mod frost, regn og hård sol. Uanset om der er tale om renovering eller nybyggeri, skal man altid få analyseret sit underlag og vurderet, hvilken løsning der bør vælges. De fleste mure af mursten eller tegl kan pudses direkte, men pudsen binder bedst på røde hånd- eller blødstrøgen sten, især når det gælder udendørs facader. Hvis muren er kalket eller malet, kan den først pudses, når maling eller kalk er fjernet med f.eks. højtryksrensning. Er der tale om en ældre mur, skal man være varsom med, hvilken behandling der vælges. Hvis underlaget er revnet eller svagt, kan det være en god løsning med et armeret puslag, hvor der lægges et armeringsnet i puslaget. Hvis muren har større revner i fure og eller sten, bør en fagmand vurdere, om der er tale om sætningsrevner. Ønskes en isoleringsløsning, hvor der monteres et energibesparende isoleringslag, kan man også afslutte med en pudset overflade. I sådanne tilfælde er det vigtigt at følge isoleringsproducentens monteringsanvisninger meget nøje, og der må også tages specielle hensyn til vinduer og udhængsdetaljer. På markedet findes en række forskellige godkendte plader, der er egnet som underlag for pus på lette konstruktioner. I Alfix-brochuren Holdbare pudsede vægge med Durapus finder du 8 forskellige principskitser, der beskriver de hyppigst forekommende konstruktioner med pus. I brochuren eller på alfix.dk kan du finde den konstruktion, der passer til dit projekt og få en hurtig introduktion til, hvilke materialer du kan bruge og hvordan du pudser din facade. På alfix.dk kan du få hjælp til beregning af materialer og forbrug. Under Forbrugsberegner finder du Projektberegneren. I Projektberegneren for facader kan du indtaste dine egne mål og vælge den konstruktion, der er aktuel for dit projekt. Ud fra dine tal udregner projektberegneren en komplet liste over projektets materialer og forbrug. Vi vil nu gennemgå de principielle arbejdsgange ved 2 forskellige pusopgaver. Med den enkleste arbejdsproces, vandskuring, hvor der påføres et puslag i 1-3 mm tykkelse, kan man se det oprindelige murværk gennem pussen. Her kan du arbejde med Durapus 710 eller Durapus 703. Hvis man ønsker at kunne se det gamle murværk gennem puslaget, taler man om vandskuring, sækkeskuring, filsning, berapning eller tyndpus. Disse effekter opnås alt efter, hvilke redskaber man anvender til den afsluttende overfladebehandling. Uanset om du skal i gang med en tynd- eller armeringspusning, begynder pusopgaven med at vurdere underlaget. Til pusning på kritiske underlag, som f.eks. udendørs på ældre murværk, murværk af maskinsten, murværk med hårfine revner, kalksandsten eller cementbaserede plader, er der særlige krav til vedhæftning og armering. Her skal du anvende Durapus 710, der er en fiberforstærket pus. Og ved større lavtykkelser op til 10 mm, skal du bruge armeringsnet til forstærkning. På ældre murværk kan overfladen alt efter beskaffenhed sandblæses, svirpes eller højtryksrenses, så den bliver ren for støv, løse mørtelrester, begroninger og andet snavs. Du skal anvende så lidt vand som muligt til rengøringen og lade vådt murværk tørre. Kraftigt sugende murværk inden og udendørs skal forvandes. Formålet med forvanding er at nedsætte, men ikke ophæve sugeevnen.
Du kan også bruge en slange med forstøver til forvanding. Ved forskellige typer sugende underlag kan det være nødvendigt at præme eller påføre et kontaktlag af f.eks. Alfix fliseklæber.